ikke lade dem sidde, så jeg kan skyde dem på folk, når de sidder og kigger. Jeg kravler ind og skyder elastikker på dem. Så! Spil i gang! A clear. Nej, jeg er liv. To, en, nu. Sorry. Spilslut bliver det nok. Er du okay? Jeg blev bare skudt i nosserne. Hope you enjoyed it and thanks for watching. Subscribe on YouTube and like the Facebook page. Thank you.